Mit navn er Louis. Jeg skal med til GGW Geeks Gone Wild. Det er i Aalborg, og det er rykket til Gigantium, og det er fordi, at de simpelthen er udvidet til 1500 pladser, så der er fucking mange billetter. Men hvis du køber billetten nu, inden den 1. december, så er den lidt billigere. Så får du den til 450 kroner, og den kommer til at stige efter den 1. december. Så det kunne godt være, at du skulle overveje at købe den hurtigt. Jeg kommer, eller DK kommer, altså ham med isen, I kender ham. Så bliver der turneringer i CS, i FIFA, i Hearthstone, i LoL, i Overwatch, i Rocket League og i StarCraft 2. Og samlet set, så er de altså samlet over 200.000 kroner ind til præmiepenge. Altså penge, du kan gå hjem med. 200.000! Det er jo sindssygt! På 200.000 kan du også købe en Porsche Boxster. Hvis du har lyst til det. Men det kan jo selvfølgelig også, at du går til nogle spil, det vil jeg selvfølgelig ikke. Hvis du er det, så synes jeg, du skal overveje det. Det er i det nye år, 2018. Det er den 12. til den 14. januar. Jeg glæder mig fucking meget til at komme igen. Det er et helt kanon arrangement, og jeg var der med sidste gang. Så det er en kæmpe ære, jeg må få lov til at komme med igen. Guys, jeg har ikke mere at sige. Gå ind på GGW, køb en billet, og så ses vi i Nordjylland.